Lige nu der står vi på toppen af Runde Tårn. Grunden til, at vi har tårnet, er simpelthen den simple at få instrumenterne så højt op over byens tage som muligt, så man kunne se så meget af himlen som muligt. Derfor har vi tårnet. Det eneste originale til tilbage her på toppen er det yderste rækværk, som stammer fra 1643. Men ellers er der her på toppen ligget forskellige observatorier. Det sidste observatorium, det sidste universitetsobservatorium, blev revet ned i 1860'erne, simpelthen fordi, at der ikke var plads her på toppen til de nye tids instrumenter. Det gik der mange år, hvor der ikke skete så meget her på toppen, men så i 1929 byggede man det nuværende observatorium som et offentligt observatorium, og sådan fungerer det stadigvæk. Her står vi ved kikkerten, og det er den, vi bruger, når vi har almindelig åbent heroppe. Det har vi om vinteren især, om aftenen, og så kan enhver komme og kigge på himlen. Og hvad kigger vi så på? Jo, månen, planeter, hvad der nu er op. Også nogle spændende dobbeltstjerner. Der er også nogle stjernetåger, vi kigger på. Så det skifter lidt fra aften til aften. Sådan. Sådan parkeret. Selve kikkerten er ganske udmærket. Men det er jo det problem, når vi står her på jorden og kigger ud på himlen, at jorden drejer rundt. Det problem er klaret med det lille urværk, vi har siddende her. Og når det kører, så sørger det for at dreje kikkerten rundt modsat jordens rotation, så når jorden drejer en lille smule den ene vej, drejer kikkerten lige så meget den anden vej. Og på den måde kan vi følge tingene på himlen.